Næste afsnit af For lækker til loft følger vi den sjællandske champagnedreng René Fireboy Couture. I dag skal René træne sin super velplejede krop. Han søger en kvinde, der går lige så meget op i sit udseende, som han selv gør. Men hans høje krav gør det svært for ham at finde den perfekte kvinde. Så skal der klædes om. Så er der klædt om. Når man træner hårdt, så går udstyret i stykker. Og med udstyret, så mener jeg min yndlingspels. Købt i H&M. Det er ikke nemt at erstatte. Som I nok kan se i gym, så træner jeg kun med hårde vægte. Det er det, der skal til for at få muller som de her. Det er ikke for sjov. Et godt måltid efter træning, det kan godt være brystmælk og kiks. Derfor dater jeg kun gravide kvinder. Hvordan gik det egentlig i folkeskolen? Ja, det gik sådan meget godt. Kan du svare mig på, hvad 8 gange 10 er? Det er jo det samme som 10 gange 8, og det er 8 10 gange. Okay, så spørger